så der alle sammen. I dag sidder vi og... sagde vi skulle lidt rime. Okay. I dag sidder vi inde på RPP i Faction. Har ikke sådan noget kommentar, vi spiller sammen med GreenGaming.dk, så kan du sige hej. Hej. Ja. Okay, vi er sød, og det er hun bare, 6 er sød, og det er han bare, okay, sagde han er sød. Slash er, I don't know, Adam, TP dig til mig. Nej, det skal du ikke. Så flækker vi om. Vi er 3 mænd mod 1 mand. Okay. Adam sagde til Peter til mig, så kan vi afgøre, hvem der er bedst. Nej, læg, please, læg, gå væk, please. Det er ikke nu, du skal være her. Nej, hvad? Nej, hvad? Okay, leg spike. Nice. 19, men nu kører jeg det på mange FPS, så det er jo bare godt. Jeg kører på 60 FPS. Ej, så. Kom nu, vi vil gerne have lidt spænding i det her afsnit, og næste video tror jeg bliver en MCSG, bare MCSG, ikke? Ja. Yeah, boy. Men det bliver nok kun... nej, jeg er i min base. Sprut, ups. Det ser egentlig ret fedt ud, det de har lavet. Jeg da ikke. Det skal være en kamp med det bedste vi har. Hvad for en texture har du på? Favorit, nyeste. Er der en, der er 3? Nope. Kom nu, Adam. Er du bange? Du er bange. Han er bange. 100. Er det bare mig, eller kan jeg høre døre, der åbner? Det er bare dig. Nå, det er dig, der åbner døre ovenpå. Jeg vil ikke blive væk fra min base. Det er okay, hvis han ikke vil blive væk fra sin base. Så TP og jeg mig til dig. Slash TPA Adam. God sted.
3 er for dårligt. Kom nu, mand. Jeg tipper mig til dig. Synd, han bliver bange. Kom nu, mand. Din tøs. Adam. Din tøs. Jeg TPA. Og til dig. Jeg er ligeglad med, hvis der er det her stof, men jeg kan skaffe det igen. Easy. Kom nu, man. Adam. Wow, jeg har bare TP'et mig mega mange til ham. Er det ikke en nice nok base? Jo, jeg vil bare gerne lige kæmpe mod en. Kom nu, man! Er der ikke noget, der hedder Warp Kit? Warp Nej. Kit. Okay. Nope. Nej. Så skal vi lave ned til mine. Men regner du ikke med det her bliver en serie? Regner du ikke med det bliver en serie? Måske. Hvad er der galt med Iron? Jeg kan høre en zombie. Måske skal du ikke vise vores base frem så meget. Hvordan? Sådan så de kan komme hen og grief. Ja, men... Hvordan skal jeg... OK, lad os... kæmpe. Jeg har TP'et mig til ham. Er du klar til at flække ham? Ja. Hvis han er dårlig til PvP, håber jeg. Det er han sikkert. Det er alle også. For dig. Hvorfor lukker du mig ude, man? Nej, men der er hele tiden nogen, der springer kanonslag herude. Hvorfor? Ja, når det Okay, lad os kæmpe, mand. Tag bare du tør, White, mand. Ej, hvor han var noob! Nej, han tør bare ikke fight. der er vist noget her. Hvad? Der er vist noget her. Okay. Jeg skal op. Okay, jeg dræbte en creeper. Nej.
Jeg vil bare kæmpe en gang. Sådan så det er spændende i videoen. Eller Ja. der er noget, der er spændende. Så skal vi lave nogle vinduer her. 2, 3, 4. En gang, mand. Hvad kan man sætte der? Jeg snyder ham slet ikke. Så til ved accept, så kan vi lige være venner. Men så kan vi være venner. Tror ikke, han tror på dig. Skal jeg bare gøre det ondt imod ham, eller hvad? Hvad? Altså, vi skal ikke være venner, men bare sige, at det er bare en for sjov fejl. Vi giver tingene tilbage. Og det gør vi. Det har været en meget kedelig episode, så jeg vil bare takke af for den her gang. Vi ses næste video. Bye bye. Hej hej. Ses.